Så tror jeg det hele det kører. Nu vil jeg sige hej og velkommen. Jeg har lægget ud med en første video her i Delta Force. Jeg hedder Kasper. Jeg kan godt lide at spille computer. Jeg er ikke særlig god, men jeg hygger med det. Også derfor at det er noget unserious gaming. Det er helt nyt for mig, hele det her streaming show. Så det kan godt være at jeg glemmer at snakke lidt en gang imellem, men jeg gør mit bedste. Hvis I skal vide lidt om mig, så gider jeg ikke købe Battle Pass. Jeg vil hellere grind lidt, når jeg spiller lidt, og ellers så... Ja, jeg har aldrig købt et Battle Pass. Jeg skal ikke kunne sige mig fri for, at det nogensinde kommer til at ske. Men indtil videre har jeg ikke prøvet det. Jeg tænkte, vi starter ud med en omgang Delta Force, og så hygger vi os derinde. Planen med den her kanal, det er at vi bare, jeg bare spiller lidt spil og hygger og snakker lidt, og tænker, så kan I lære mig lidt at kende, og så kan I jo skrive eller andet, så kan det være, at jeg lærer jer lidt at kende. Og ellers så tager vi det bare, som det kommer. Nu, der skal der lige hurtig info. Jeg kan godt lide at spille ind her, fordi jeg selv skød med bue. Min dog ikke blå, den er camouflage fra. Så tænker jeg bare, at vi prøver at hoppe ud i det, og så må vi se, hvad der sker. Jeg håber, I kan lide det. Bastian, the financial det er jo ikke rigtigt det, jeg vurderer som en sniperbane. Kan man godt. Jeg er bare ikke rigtig så god til den, men altså, vi hopper på alligevel, og så ser vi, hvad der sker. Come back. Family is far more important than Harvard's achievements. At the very least. Allied troops launching an assault on objective Bravo 1. Skal den derovre? Nogen der tager den igen i hvert fald. Nope. Det var satans. Van Bunny. Der kommer ikke nogen her og redder mig ind i den, tror jeg. Hopper lige op på Toby. Hops. Hvordan er det så satan? Dumt sted at stille dig. Det var også ret dumt sted at stille dig, Kasper. Især når der kommer 40 rundt om hjørnet. Ja, der var ikke vejen frem. Det er det, jeg siger. Det er ikke rigtig en sniperbane, synes jeg. Vi prøver lige noget andet i stedet for, så må vi lige prøve at tage min assault rifle, og så se om vi kan have nogen af dem i stedet for. Så vidt jeg husker, når den her bane rykker sig, så kommer vi herop i det her område, og så er der noget med nogle kraner og sådan lidt af hvert. Så kan vi prøve at se, om vi kan tage dem derovre i stedet for. We have taken objective Bravo 1. Allied troops neutralizing objective Bravo 2. Grab grenade!
kommer stille over, det kan jeg høre. Kan jeg få en lille rest her måske? Er den lidt risky? Det kunne jeg sgu. Jeg må sgu have det. Jeg synes lige, vi skal anerkende, at jeg var faktisk den under den første, der var. Risk sted at komme ud fra det her. Så er der lige nogen, der skal få hul på det. Not having actions lie behind these walls. Bring them to light. Det går ondt på mausen. Op, lille hals. Charges up! This is their last stand. Take the sector. Så langt, så godt. Nu begynder vi at nærme os der, hvor vi kan begynde at tage en lille sniper frem og se, om man kan tage nogle af dem. Der tog vi sgu lige Mr. Campbell. Copy. Vehicle drop to designated location. Men det er også godt kastet. Jeg kan godt se, at jeg har været gammel kaster i mange år. Launch a grenade! Kommer der nogle her? Ja. Jeg synes, vi rykker godt frem som et team her, faktisk. Jeg tror selvfølgelig bare, at vi skulle bagfra en eller anden, der står på en kiste. Han var gerne med en diesel. Diesel Eagle. Skulle han da lige... Ja. Tak skal de have, min ven. Engaging an effective Charlie 1. Det var ikke... Den står lige der, hvis der er nogen, der er tvivl. Så vi ham der. Capture the last sector. We're going to win this. Kom så, jeg må nu få ham der. Det blot. Nå, men altså, hvad spiller jeg mest? Jeg spiller mest skudspil. Jeg spiller mest den slags ord, som det her. Så spiller en del PUBG også, det synes jeg også er nice. A big win. Sådan, det var en sejr, jeg tog lige 10 minutter. Så spiller jeg mest PUBG, lidt Baldur's Gate. Og så tænker jeg bare, at planen med den her i dag er, at jeg spiller et muligt spil. Og jeg rater dem. Og det her det er ligesom bare for at komme i gang. Så, og så tager vi det sådan
stille og roligt, vi spiller gangen. Hvis der er nogle spil, hvor I tænker, at det kunne være sjovt at se mig spille det og rate det. Alt fra indie-spil til et eller andet, hvad hedder det nu, Elder Scroll og Elder Ring. Ja. Det er ikke sådan et spil, jeg synes, der er sjovest. Det kan jeg lige så godt være lige at sige. Det er ikke det, der kommer til at tænde mig. Men jeg er frisk på at prøve alle mulige sjove små spil. Ved du hvad, vi hopper lige ind i gang, og så tager vi lige en til map, tænker jeg. Og så er det ved at være frokosttid for chefen her. Men vi tager lige en til map, og så ser vi, hvad der sker. Som I kan se, så som jeg også sagde tidligere, så leveler jeg ikke rigtig så meget op, udover det, der kommer helt generisk. Jeg har tidligere haft nogle våbne, som jeg har levet lidt op, fordi jeg synes, det var lidt sjovt. Men det er ikke noget, jeg går så pokkers meget op i. Jeg har stadig en del af dem her, som jeg kunne bruge, hvis det skulle være. Når jeg finder et våben, og tænker sådan, det kunne være meget sjovt at lige prøve. Vi kører 3 piger på mit hold nu. Det er pigeholdet. Zero Dam is not only an architectural miracle, but also a landmark of Asaran pride, symbolizing cooperation between the Asaran royal family. Det sidste et stykke tid siden, jeg har spillet det faktisk. Så den her bane er faktisk ny for mig. In an attempt to flood Asara and justify their intervention in the region. TTI claimed that the attack on the dam was a false flag action organized by Havoc. Each side Hvor er det, jeg bliver skudt fra? But there is only one truth. Det var derovre. Okay. Modtaget. Så tager han lige igen. Det er det, når det er helt bane, så skal man jo lige lære den at kende. Og finde ud af, hvor pokker er det helt. Det står hen de der satans fjender. Typisk ikke også? Det har jeg prøvet så mange gange, at man står og kigger et eller andet sted. Og så tænker jeg, nu kigger jeg lige væk. Og så løber de selvfølgelig lige forbi det sekund, man kigger væk. Så nu er jeg nok ved at være på herrens mark med den her. Så jeg lige tager ham der. Ej, yes. Pakistus. Der var en ny hårdt af mig. Haps. Godt, vi hopper over til et andet våben, tænker jeg, med sniperen. Den har jeg ikke sådan synderligt held med her. Så tager vi en god gammel assault. Er der nogle biler? Vi tager den der, så kører vi bare lige ned til dem og siger hej. Hvad så, venner? Yes, Johnny! Satans! Se der igen der er vel en klog spiller måske. Der sidder 2 mand. De små aber. Der vil en klog spiller nok have lavet været at skyde på hans respawner ting. Clear the area! Nu er det gået hen og blevet min lille kamp med dem her, kan jeg godt fortælle. Dem, de skal ned. Nej, det kom de så også, tror jeg. Triple
tror jeg, hvis lige jeg skal koncentrere mig lidt og bare se, om jeg kan få bare et kill. Det kunne være nice. Jeg skal sætte min musesensibilitet lidt op. Keep pushing and breaking through the enemy defense. Prøv der. Så. Den kunne nok godt tåle en mere faktisk. Jeg kan ikke se skid. Godt, vi prøver noget andet. Så får vi XP på den her måde. Så tager vi en met. Så gør vi lige sådan der, og så gør vi lige sådan der, og så netter vi i stedet for. Problemet med ham her, der er, at han har en shotty, fordi jeg lavede ham til den der bane, hvor han var skyttekrammer. Trench hedder det sådan set. Det var der, jeg lavede den til. Der fungerede det. Og der fungerede den. Og det ikke godt. Quiet! I'll fix you up in no time. 1. Og 2. Allied troops neutralizing objective Alpha. Let's get a drone in our range! Og 3. Og 3. Kom. Ej. Og så tror jeg, vi tager og laver hans... Kan jeg lige få en hånd af dig måske? Ja, tak. Sure, that's bad luck. Altså, den er bare nice, den her shot. Det er jo helt sindssygt. Altså, den kan man bare ikke... Den kan man sgu ikke. Den kan man ikke være ked af på nogen slags måde. Hvis man skader sig ved et minus, så det skal man jo nogle gange, så er det jo selvfølgelig afstand. Sådan er det jo. Shotguns. Altså, nu er det dumt. Fordi det ikke er mig helt til. Nå, you live and learn. Ikke som man siger. Godt, så tror jeg måske vi skulle finde på det andet. Jeg har bare ikke gjort, så skal det være den der. Den tager vi sgu. Så der sætter vi til den for lidt afstand. Ja, det kunne jeg nok godt have ventet, men sådan er det jo. Take it down. Allied troops launching an assault on objective Alpha. That's what I'm talking about! 50% Allied troop force left. We must pick up the pace. Ja, vi fik mousen der. Jeg kan ikke huske, hvordan man styrer dem der. Det er halvbare negler. Det er simpelthen sent. Så tror jeg ikke, at jeg kommer til at få meget ud af at blive stående der. Det her, det går da faktisk vanvittigt dårligt for os. Nope. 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 I'm down!
Vi bliver simpelthen trykket helt tilbage. Enten er det bare en utrolig svær bane at komme ind på, eller også er det bare sådan meget bedre end os. Det kan jeg også selvfølgelig ikke tro, jo. Boost activated! Kom så, hvor er jeg henne? Der ligger en derude en sted. Enemy there! Allied troops engaging at objective Alpha. What? Ej, okay. Så er det også svært, kravler, når de gør med kurer og alt muligt. Thank you, I mean it. De gør det ikke nemt for os. Det gør nok ikke. Jeg sætter lige min musesensitiv en lille smule mere op, så prøver vi det i stedet. Ikke langt lidt med. Så, råd med. Kom, nej, han døde simpelthen. Get me up! Kommer ham der hjælper. Ham der hjælper. I need aid! Nej, alle løber forbi. Fair nok. Det er jeg sgu også gjort, forstår mig faktisk. Ham der hopper vi lige med. Han er farlig. Ja, så gør jeg så rykker vi. Troop force at 25%. Stay sharp. Sådan. Her bliver jeg ikke reset fra. Så skulle man lige tage en snipe og lige prøve igen. Så gør vi lige. Nu har vi faktisk rykket lidt længere ind, så kan det være rigtig dumt for mig at lige tage en snipe. Ja, sådan det. Kapdier, mand. Okay, de unge til nogle der. Der er... Det er en by med mange dernede. Jeg skal åbenbart bare ikke snipe noget som helst. Åh, 5% tilbage. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare sådan lidt på fornemmelsen, at jeg ikke vinder den her. Proof me wrong. Det var det røde hår, jeg blev fundet af. Kom! Run, bitch, run! Jeg synes, det gør utroligt langsomt, faktisk. Når man er vant til at spille Call of Duty, for eksempel, som jeg også har spillet en del af, altså, så løber de ret langsomt, den her. Det er også godt, at det bare mig, der løber langsomt. Ja, tak. Wow, det går dårligt, det her. Det var en interessant stilling, hun sad i. Det var den der. Jeg er lige blevet ligget i 6 sekunder, men jeg så måske fået den. Altså, jeg opgiver ikke på den her sniper. Det gør jeg sgu ikke. Shit, de høvler også der. Smoke screen incoming. Har jeg nogen virkels? Overhovedet ikke.
Jeg har et smoke screen. Det kan vi selvfølgelig tage og lægge lige der. I need smoke cover! Over! Smoke screen incoming. Operation failed. Det var ikke godt. Okay. Vi tabte en, vi vandt en. Så tænker jeg, at det, at det er det, vi slutter på. Fedt, mand. Det var min første video. Jeg håber, at det var okay. Det kan jo altid blive bedre. Jeg kan blive bedre, både til at spille og til at snakke og til at sige nogle ting, der er lidt sjovere. Jeg har mange idéer for den her kanal, men altså, det kan jo altid komme på et senere tidspunkt. Men tak for den gang, og så ses vi på den anden side. Hej!